Historien jeg fortæller nu, den virker usandsynlig, men ikke desto mindre er den sand. For hvis jeg bare fandt på den, vil den være ligegyldig. Så tro på, jeg mener det som mand. My girl, it's you and me, like it always used to be. Sitting here, trying to solve life's mysteries. Selv din sjæl og drøm bliver realiseret, og hvis du ikke gør, bliver din krop konfiskeret. For med penge op den kvinde går de all in. Snart ikke længere en legend, bare blot en mænd. Vi bøf med banaser, når det kommer til stykket. Kunne vi snykke op i næsen og spyt for i collage. Og selvom vi med røgen fang slasker i øjnene havde sat os basket på en cigøjnerplads med tomme flasker og has, så kunne vi klaske. We haven't met for long. The sight of your hips was a treat. Your enchantment was strong. Ved I godt, hvem jeg er? Undskyld, ved I godt, hvem jeg er? Kender I Stanley Most? Har I hørt om hans musik? Ved I, hvem jeg er? Undskyld, er der nogen, der kan høre mig? Ved I, hvem jeg er, København? Skader residenten, mor hun er præsidenten. Lod hende stort hus en dag, jeg bliver kendt. Men jeg er måske ikke så kendt, jo. Jeg føler mig glemt, jo. Spiller ikke gratis og brug for peso. Du skal gøre det hele natten lang. Bum din bag, ja du skal gøre det hele natten lang. Ryst den ud nu, det var det du skulle. Tænk ikke på mennesker, der går op det jaloux. Ryst den ud nu, op i den klub. Bevæg dig, som en sommerfugl. Yeah. Det er svært for mig at fortælle dig, hvordan jeg i virkeligheden har det. Mine tanker er flyvske på kanten til desperate.